Her har vi vores nye, nyanlagte badesø. Rent ferskvand. Det er så rent, man kan drikke af. I løbet af 8 timer, der er hele vandet renset og kørt igennem det biologiske filter, som renser med sten og kalksten. Man har et bassin her på 350.000 liter vand, som er delt op i forskellige bassiner. Et børnebassin og et dybt bassin på 3 meter dybde. Der er 12 grader. Vi skulle have snuppet 20 kvadratmeter mere, men det giver cirka, vi har jo regnet med cirka 40% af det varme vand. Hej Karne, har du sovet lidt nu? Ja. Det var dejligt. I 50'erne, 60'erne der, hvor pladsen blev bygget, gik vi og plantet nogle træer ud, men nu er de ved at være store, nu går vi og fælder dem igen. Der er vel lidt hytter, vi har bygget her med bad og toilet i. Der kan bo 5 personer. Der er et stort dejligt soveværelse, og så er der et køjerum, køleskab og kogeplader. Det ligger tæt ved stranden. Der er ikke mere end 400 meter sammen nede på en dejlig badestrand. Vi har egentlig 20 tønder land, og det svarer egentlig 110.000 kvadratmeter jord her. Det er egentlig fantastisk, helt at det kan gro et træ ned i, så nu klitter det. Det kan jeg sgu. Hvid strand, så lange øje i rækker.